Ej, for helvede. Det... Skal jeg så bare vende om? Hus. Det kan man ikke. Det kan du ikke. Det kan du ikke bare gøre, det der. What the fuck? Hvor mange Robux skal der til en Gamebox-billet? Jamen, jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Oh my god. Det kan man ikke bare, det der. You cannot do that, okay? You can't do that. You can't actually do that. That's not cool, man. That's actually not cool. Oh my god, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Du burde prøve Retail Tycoon 2 på Roblox. Jeg har aldrig spillet Roblox. Eller er det ikke... Er det ikke der er Dress to Impress? Kan jeg ikke bare gå forbi? Jo. Jeg tror, jeg har prøvet Dress to Impress en gang. Jeg ved ikke, om jeg gør det her rigtigt. Ej, Kus, du hyldede mig helt ud af den, mand. You actually can't do that. Ja, nu dør jeg. Ja, no shit. Det er sådan noget lort. Så der er supermarkedssimulator bare med flere og mere avancerede funktioner. Supermarkedssimulator. Det er lige mig. Du har hyldet mig helt ud af den. Hallo, jeg kan ikke fokus, altså. What is this? Nå, for helvede. Skal jeg så gå tilbage, eller hvad? Nå, så redirecter den bare, eller hvad? Hvem hyler? Det er mig, der hyler, sgu da. Jeg skal lige sidde ordentligt. You can't do that, Hus. You can't do that. Altså sådan, actually, you can't do that. What the fuck? What the fuck? Det er Roblox. Hold nu kæft med Roblox. Man kan gøre alt i Roblox. Ja, det tror jeg gerne på. Ja, så græder jeg i Roblox. Okay, jeg har fundet finten nu. Okay, I see. I see. Prøv lige vent. Nej, det kan jeg ikke. Fuck. Fuck. Det skal jeg finde ud af, fordi på ProShop, der kan man normalt bruge PayPal til at købe. Menes jeg. Men jeg skal jo lige have pengene for min phone udbetalt til den. Og jeg mener, de går ind på min egen konto. Så det er faktisk lidt noget bullshit. We can do this. Det her det er easy. Trust. Trust. Og se, hvad vi ved. GeForce.
Okay, 6. Super. Ej, det er easy, det her game jo. Det er actually too easy. Ret upåvirket. Hej, Uto. Jamen, prøv at der er ingenting, der kan skræmme mig. Nothing can scare me. Hej, Spike. Devil, tak for subscribe på Streamloots. Thank you so much. Jeg ville stadig gerne reach efter partner dengang. Eller på Streamloots. Men det... Ja, det... Droppede lidt igen. Fuck that. Shit, det her game, det er nemt. Tak, Spike, thank you. Jeg fatter ikke engang, at vi har... Altså, at vi stadig har så mange. Men det er også subs, der udløber og sådan noget der. Jeg løber ikke i ring. Det ligner det bare, men det gør jeg faktisk ikke. Hvor spiser temmelig med sådan, Spike. Let's go. Applause. Prøv at se, vi er på niveau 4 nu. Så jeg løber faktisk ikke i ring. Og det er jo bare en illusion. Hvad fanden? Illusion? Og det lød helt mærkeligt. Men det der er med det, Uto. Hvis der kommer et eller andet eller usædvanligt, så skal du vende om og gå den anden vej. Og så omdirigere den, agtigt. Det er sådan meget, ja, det er ret random det her spil. Men det er mega hyggeligt. Men det er bare sådan en lille demo. Og keyen er givet af keymailer, så hashtag reklame. Og det er bare sådan... Men hvad? Fuck! Og det var sådan en lille kort stream. Fuck! Hår! Nå. Ja. Men det er simpelthen fordi, det er styrt, og jeg har ikke haft råd til det. Så... Fuck noget lort. Nå. Men det skal lige siges, der er ikke blevet doneret til den. Det er de der 400 kroner, det er ikke til den. Og jeg skal faktisk bare have fjernet det der goal der. Det har jeg bare ikke lige fået gjort. Hvordan fuck er det lige pludselig bare nummer 9 igen? That I didn't understand. Fuck. Jeg skal nyse. Stop. Det magte jeg ikke. At stoppe. Hvad fanden sker der? Skal jeg gå tilbage, eller hvad? Men det kan jeg jo ikke. Der var sgu da heller ikke noget unaturligt. What do you mean? The fuck? I actually do not understand what is happening. Hej, T-Force. Jeg er på vej til Sjælland for at lave ballade. Du skal bare basse ned med det ballade. Ballade. Der er sgu da heller ikke noget unaturligt. What? There is actually nothing. What is going on? Okay. Vi er på vej igen. Julemand. Det var en kasse, der står forkert, eller en bil for... Ah, okay. Shit. Nå. Okay. Det er jo så... Okay. Super.
Ser vi noget unaturligt her? Det eneste, vi må passe op med, at vi skal være ekstra søde. I skal ikke lave mere herinde i hvert fald. Hus har gjort nok. Okay, we won. Pis. Nej! Nå. Men jeg har ikke lagt mærke til, hvordan det ser ud fra start af. Så der er 3 bokse der, ikke? 3 af dem der, ikke? Og så er der 4 biler. Så jeg konfirmerer det. Jo, det er lidt unaturligt. Og så der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nummerplader. Ah, pis. Nummerplader. Skal jeg til at huske nummerplader nu? Eller... 3. Husk lige olietønderne. Det er alt sammen. Okay, den havde jeg ikke lige regnet med, hvis jeg skal være helt ærlig. Den havde jeg... den havde jeg ikke lige set komme. Sådan har jeg sgu ikke lige fået den før. Holy shit. Det skal vi ikke lige snakke om. Puha. Puha da da. Puha da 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 da. Åh da da. Åh da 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 da. Jeg tror ingen havde regnet med det. Nej. Okay, vi try igen. Det gjorde ondt i min stemme, det der. Okay. 3 kasser, 3 af dem der, ikke? 4 biler, 4 nummerplader. Right. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kasser. Og 5 af dem der, ikke? Okay. Normal, okay? Jeg skal også lige holde øje med klokken. Og 3 olietønder. Det er 5. Var det unormalt? Nu stopper den. Tæller det her også, eller hvad? Eller ligesom Exit 8. Det ved jeg ikke, hvad er. Der må jeg sgu melde svar skyldig. Det er det. Ej. Actually. Jeg kan simpelthen ikke se, hvad det er, jeg overser. Og jeg kan ikke turn back now, fordi I'm cooked. Okay, så skal jeg begynde at tælle alt. Ej, det gik ellers lige så godt. Er det her normalt? Ej,
hvor er det irriterende. Men hvis jeg går derind, så er jeg jo allerede doomed, er jeg ikke det? Jeg føler, jeg skal vende om. Okay. Det er rigtig nok. Okay. Men jeg kan simpelthen ikke se, hvad det er, der er unormalt. Det her, det var der ligesom den anden. Okay. Men jeg kan simpelthen ikke se, hvad det er, der skulle være galt. Bilmodeller. Jeg kan slet ikke se det. Nå. Jeg kan slet ikke se det. Mangler der ikke bil? Nej, der var 4. Ja. 3 kasser, 3 metaller herinde. Der var en tegning. Ja, den var åbenlys. Okay. Der er 4 biler, ikke? En, to, der er 7. Jeg tror vi det er. Fortsæt eller tilbage? Fortsæt eller tilbage? Jeg kan sgu ikke se. Fortsæt. Okay. Vi tror en fortsætter. Okay, det er rigtigt. Det er rigtigt. Okay. Hi Fire! Hello! How are you doing? Katten skal nok hjælpe. Okay. Fire biler, right? Arbejde som altid over main. Er det så fortsæt, eller er det tilbage? Det er det, jeg ikke forstår. Jeg kan simpelthen ikke se, hvad fanden det er. Der er 5. Ej, jeg kan ikke... Okay.
Er det bare lyden af mig, eller hvad? Det håber jeg. Fortsætter, I guess. Men virker det ikke også bare sus, at skulle fortsætte? Ah! Oh my... Jeg fik ikke et chok, by the way. Freja, tusind tak for de 2 gifte subs. Tusind tak. Og en lille fik et sub. Let's go. Jeg siger ikke... Nej, det er forkert. Men hvad er det? Jeg kan simpelthen ikke se, hvad det er, jeg misser out. Hvad var forkert der? Tusind tak, Freja. Ej, I er så skide søde, chat. Jeg kan ikke... I can't handle it, man. Sub til, så er det 5 minutter stillhed. Spike, det skal du ikke nævne! Jeg kan... Okay, chat. Vi er sammen om det her, chat, okay? Ups, det gjorde jeg vist. Det der har ikke hele tiden været der. Har det? Det der var der ikke før. Vel? Nå. Nå, jeg skal så den vej. Okay. Spike. Nå, jeg skal jo så lige ud, åbenbart. Har en mod, der lige kan give Spike timeout, så. Den backfirede, Spike. Den backfirede. Stakkels Spike. Okay. We go. Stakkels Spike. Sådan går det, når man outer. Okay, den er der. Okay. Det her er normalt, right? 3 kasser, ikke? 4 biler. No one's gonna stop me. Så der er 7 kasser. 5 af dem. Og jeg kan simpelthen ikke se, hvad det er, jeg skal kigge forkert på. Jamen, vi prøver bare at gå lige ud, så. Kæft, det er svært, chat. No one's gonna stop me. Da. Men det kan jo så også være ting i luften. Eller ikke i luften. I loftet. Hvorfor er det... Kan I høre den der sådan... gamle ting, man kan høre nogle gange? Nummerpladerne er ens. Har I lagt mærke til det? I don't know, jeg føler det er tilbage. I'm feeling like going back. Det kan også være lyde. Shit. Okay, I was right. Okay. Kan jeg høre en Lotte, der japper? Jeg japper ikke, jeg prøver bare at finde ud af, hvor jeg skal. I'm just trying to figure out where I'm going. Where are we going? Breakfast. Lyde.
Det er Yappy Shopping. Oh shit. Kan jeg også. Jeg japper ikke. Hallo? Nej. Hallo, guys. I skal stoppe jer selv. Okay. I don't know if this is right. Det var det ikke. Fuck! Oh my god. Oh my lord. Jeg er så fuld ud fokus, så heldigvis japper jeg ikke så meget igen. Så det er godt. Jeg skal også lige holde øje med tiden, guys. Okay. Altså, jeg kan høre... Yeah, well, if you don't like it, I'm gonna be here for quite a while. So you can sit back, relax, and shut the hell up. The_Fire_Tigergifted ATR 1 Sub to Light or Darkness 1988.
Så for Silvan da. Min bamse rørte mig. Åh, shoo. Altså, jeg kan simpelthen... Okay, chat, vi er sammen om det her, okay? Game over, ja! Yeah. Chat, livet eller tilbage? Livet eller tilbage? You decide. No. Tænker på det. Ja. Yeah. Welcome back. No. Nu har jeg gået tilbage. Fuck, det var forkert. You guys owe me. Jeg kan bare ikke se eller høre, hvad... Jeg synes virkelig, det er svært. Husk på, at det er mest normalt at fortsætte. Okay. Det er orden, Fire. Og tusind tak, fordi 3 gifted subs. Thank you, I appreciate it. Jeg har en idé. Ja. Det er mig, når jeg løber. Okay. Jeg synes også, det er tarveligt. Det der, det er unormalt. Ja. Jeg skulle også sige, at den der bil, den holder meget tæt på. Jeg synes, det er tarveligt, når det ikke er sådan obvious. Jeg er sådan en, der skal have det obvious, ellers så fatter jeg hat. Okay. Vi lader spillet færdigt, mens vi klipper en masse sjove klip, som er gode. Kræver også lige det klip UFI. Fortsætter, I guess. What? I don't understand. Nu kan jeg jo så ikke gå tilbage. Nej. What? Det kan ikke være turn back 2 gange i streg. Det kan det jo så godt. Ja. Jeg kan bedst lide, når det sådan er obvious signs. Okay. Men det er også bare det der sound der, jeg synes, det er nøjeren. Vi har kun nået til level 6, tror jeg. Var vi ikke oppe på 4? Var vi oppe på 4? Level 4, okay. Det var en mærkelig lyd, var det ikke det? Tilbage eller lige ud, chat? Tilbage. Ja, det vil jeg også sige. Okay.
Godt, så skal vi så fortsætte frem, ikke? Ej, jeg synes faktisk, det er svært. Jeg bliver ved med at tro, der står 6 eller 5. Så bliver jeg sådan helt, what? Ja. Det er ikke sikkert, den reset. Den resetter, okay. Yes. Okay. Okay. Let's do this, chat. Let's do this together. Lad mig se, der går frem og tilbage. Og side til side. Der mangler en kasse. There is missing a box. Hello, level 6. Jeg kan sige det, jeg ikke flere af hun. Ej, hvor ærgerligt, GeForce. Det var vel nok ærgerligt. Jeg har godt nok ondt af dig. Der plejer sgu da ikke at være de der. Vel? Eller hvad? Er det ikke tilbage, chat? Er det lige ud? Der står på normal. What the flip? 1, 2... Hvad? Nå, ej. Jeg troede, det var jer. Jeg troede, det var jer, der sendte et eller andet. Oh my god. Jeg sad og kiggede på min skærm, fordi jeg tænkte, der ville poppe et eller andet op. Oh my god. Oh my lord. Altså. Nej, hvor er den svagt. Okay, vi... For helvede. Chat, det er jeres skyld. Jeg blamer jer. Det er også fordi, I plejer at lave ballade og sådan noget der. Så man ved jo aldrig. You doesn't know. Jeg synes bare, det andet så mærkeligt ud. Hold. Nej, det er rigtigt. Jeg vil ikke holde. Hallo? Vi kunne aldrig finde på at gøre noget af uskyldige. Nå ja, ja. I er alle sammen uskyldige. I skal stoppe jer selv. An angel. Sure. Gå væk. Gå nu væk. Det er væk. Det er tech correctly 30 anomalies. Let's go. Jeg fik lige en achievement. Okay. Ej, oh my god, devil. Stop med at give mig chok.
Er det ikke bare fremad? Vil jeg sige. Flip! Altså! Oh my lord. Oh my actually lord. Ej, hvad er det, vi misser? Ja, devil. Altså, jeg blamer chatten. Sig det bare. Tamel. Men se det her, jeg sådan bliver i tvivl. Jeg er blevet lidt dårlig. Hvorfor? Stop med at have det dårligt. Det kan vi ikke lide. Okay. Jeg hader, når det ikke er noget obvious. Jeg har fået hovedpine lige pludselig. Sorry. Jeg håber, du har et eller andet til at lindre den med i hvert fald. Jeg syg at høre tømmermænd, det må være min undskyldning. Det vil du jo altid fuld. Nej! Nej! Amen. Holy shit, det her spil, det er faktisk... Okay. Det er actually hard. Altså, har jeg sat den på hard eller sådan noget? Eller det kan man måske ikke. Jeg tog 2 Panodil for en time siden. Okay. Så må vi bare vente på, at det virker. Man kan jo ikke se stand-up uden at drikke øl. Ej, det er rigtigt. Var det godt egentlig? Var det fedt? Nå, men jeg tænker altid, det er sådan at lige ud den første time. Føler jeg. Jeg synes bare, at de der lyde, de er nøjeren. Am I right? Jeg har bare ikke lyst til at gå den vej. Fordi jeg føler, at de visker mig i øret. Okay. I was right. Oh. Hvorfor føler jeg, at der er nogen bag mig? Jeg skal jo tilbage. Skal jeg ikke tilbage? Eller skal man bare løbe? Det var
udmærket, og var da ikke lige så uheldig som min onkel, da vi gik hjem fra byen, væltede han og brækkede ben. Hvad? Gud. Er han okay? Jamen, er vi enige om, jeg skal sgu da løbe tilbage, eller hvad? Eller skal jeg bare løbe for livet? Den siger jo, at jeg skal turn back, men det kunne man så ikke. Løb for livet. Ja, det må jeg så lige prøve næste gang. Det må jeg da lige gøre næste gang, da. Han er lige kommet ud af operationen, men han virker ved godt mod. Ej, det er fandme ked af at høre, det var da uheldigt. Jeg håber i hvert fald, at alt gik, som det skulle. 10 steder? Altså, så har han fandme da landet uheldigt. Jeg har lige brækket noget. Lige ud eller tilbage. Vi kan heller ikke forstå det. Ej, det har virkelig været en uheldig landing, så. Det kan bare ikke være lige ud igen. Føler jeg. Eller kan det? Bakker lige ud. Bakker lige ud, chat. Han faldt ikke engang særlig hårdt. Så har han bare landet utrolig uheldigt. Vi tager bare. Vi går lige ud. Okay. Jeg har lige brækket noget, så jeg kan ikke rigtig sætte mig ind i, hvordan og hvorledes. Okay, jeg fik actually chok. Jeg fik actually chok. Det der, det var nok det, der skræmte mig allermest. Virkelig. Jeg føler bare ikke... Jeg tror, det er forkert, det her. Ja, det var det også. Jeg har kun brækket næsen sidste år, ellers har jeg aldrig brækket noget. Altså, jeg har forstået hele min krop, da jeg faldt af en hest i 2016. Men det er sådan det. Shit, jeg synes faktisk, actually, det her spil, det er for kodet. Det var så heller ikke rigtigt, eller hvad? I det mindste kan man løbe hurtigt. Det er ikke meningen, man skal blive siddende på en hest. Jo! Det er bare rigtig svært, når den vælger at løbe fra en. Han fik opereret en skinne på knæet hele vejen ind. Shit. Ej, det er fandme uheldigt. En hejsings. Devils onkel, der faldt og brækkede benet i går. Welcome back. Okay. Vi var også meget fulde. Jo, men 10 steder. Altså, han har virkelig landet uheldigt, hvis han har brækket benet 10 steder. Eller det bagud. But I don't know.
Se, de der lyde der, det er også bare ulækkert. Det er kun på den nederste lovknoglen, for der ikke noget. Ej, det er så uheldigt. Men det er der altid noget. Okay, vi er level 5. Nu skal vi til at være forsigtige. Kan det skal hjælpe mig nu? Lige ud eller tilbage? Lige ud eller tilbage, chat? Jeg føler også lidt... Okay, okay. Der kommer et eller andet. Livet er tilbage, chat. Og det samme. De har alle sammen det der. Okay. Pis. Ej, altså, jeg synes virkelig, det er tough. Jeg synes virkelig, den er tough, den her. Jeg spiller nok en halv time mere, så skal jeg gå. Så skal vi køre. Sagde jo, du skulle gøre det modsatte. Men for helvede, Devil, altså. Devil! I blame you. Okay. Du er en bøllemis, Devil. Det ved du godt. Jo, actually er bøllemis. Hvordan kan ting, der står stille, skræmme mig mere end ting, der bevæger sig? Hvor du er stat. Hvorfor var der et bump? Why was there a bump? Så faktisk er en eller anden årsag, at der kommer donationer lige under mere nu. Ej, det var nøjeren. Det var nøjeren. Ej, det var ulækkert, det der faktisk.
I did it. Oh my god. Okay. Der er ikke nogen, der skal donere noget herinde, du. Glem det. En lille bangebuks. Hvad? Jeg har ikke nogen bangebuks. Okay, det var nøjeren, det der. Det var actually nøjeren. Men man skal også lige lære spillet sådan lyde kende. You know? Jeg tror, det er lige ud den her gang. Jeg siger jo kun sandheden. Nå. Okay. Chat. Okay. Jeg vil sidde og klippe på lyd. Det er godt, jeg har det. Okay, can we actually do it? Der var en duk på gulvet. Hej Liserosen! Hello! How are you doing today? Okay. Aus der. How are you doing? Jeg håber, du har en dejlig dag. Okay, guys. This is actually nerve-wracking. Du har den nu. Så var jeg efter en cykeltur tidligere. Hvad med dig? Let's go. Jeg har det sgu også meget chilleren sådan der. Hvis jeg dør nu, ikke? I swear to God. Welcome back, Spike. No dying today. Hvorfor? Hello? We did it? Yeah, we till level 0. Stop. Skal jeg bare go for it? Der kommer et eller andet og skærer mig to death. Okay. Jeg forventede faktisk, at den ville angribe dig, hvis du stoppede. Ja. Jeg forventede også, at der kom et eller andet. To be honest. Jeg forventede, at der kom et eller andet og sprang i hovedet på mig. You are free, but... Oh nej. Some mysterious still remain. We did it! Let's go! Hvad? Er der flere? Er der flere?